Jeg er jo bare sådan rundt og se, om jeg kan spotte en eller anden i togene en sted. Ja, jeg håber sådan lidt på, at vi bare sådan støder på nogen, ligesom vi gjorde før, og vi så bare flækker dem. Det var sådan, kan vi bare, er der ikke nogen, der krammer os i ansigtet eller sådan noget? Du kan godt lide at blive krammet i ansigtet. Hold kæft. Der er skud ud i sydøst. Ja, gud. Det var bare lige måde. Der er en, der døde til headshot af en mini... En mini 14, er der jo. M. Er vi ikke i midten af zonen endnu? Nej, tæt på. Emle 14. Og vi skal gemme os ind i husene, eller hvad siger du? Jeg tror, der er nogen i det her hus. Men de har stadig konfigureret våbnet rigtigt, når man holder alt inden, men fucking underarmed. Fucking autistisk. Hvor langt er vi på skuddet? Ved ikke. Ja, det er ret langt videre. Jeg ser, han er mod 120. Hvad? Du kan simpelthen se min tone. Jeg kan intet se lige nu, man. Holy fuck, det er svært at spotte, men snart der er de bare lidt løber lidt, ikke? Der er også en bakke i vejen. Ja. Du var sådan, jeg troede... Jeg var ikke sikker på, om man stillede sig foran bakken eller om bagved. Han forsvandt bare. Åh, der er en crossbow her. Skal vi lege? Nej. Og vent. Vindu har også en god lyd til at gå i støv, nu har jeg hørt. Ja, det lyder som det samme. Ja. Lyden af vinduet lyder fucking cool nu. Okay. Ja, du kan ikke skyde vinduer i stykker mere. Åh, ja, okay. Hvordan er det op? Jeg har ingen idé, men det var en mini 14, der ramte mig i hovedet. Og det gjorde ondt. Og det var, ja, det var, jeg er ret sikker på, at det var dem, vi skød efter. Men jeg kan ikke se dem på grund af fucking. Jeg tror, de er inde i huset. Og så bliver det bare umuligt at se dem. By the way, vi er næsten inde i den næste zone. Jeg kan ikke se. Fuck, hvor er det hvidt, mand. Det lyder fucking racistisk, ja. Jeg tror faktisk, det er nemmere at se, altså det er rigtig nemt at se folk, hvis de har det hvide som baggrund. Men siden han er inde i huset, så tror jeg ikke, vi kan se ham. Jeg bliver overhovedet ikke skudt, hvor jeg sidder bare sådan i midten af vinduet og kigger rundt. Vi er ikke inde i zonen, når I sådan... Nej. Vil du løbe? Jeg kan ikke vinde mig, hvor du løb. Jeg vil gerne ned ad bakken, tænker jeg. Der kommer en bagved os, en bagved os. Der er to bagved os. Der er en over, mere til højre. De er døde. Nå, var det ham, du dræbte? Ja. Det er sådan, jeg kan virkelig ikke vide det der med, når du dræber nogen. For de skal virkelig have lavet den kill feed anderledes. Man skal kunne se sin egen kills i kill feeden. Det bryder mig virkelig godt. First aids. Der er en nej, altså, jeg så. Åh, der er en mini 14, ja tak. Men så kan jeg bruge alle de her AR-attachments. Nå, fuck det. Fucking flash hide, extended quick draw, 4x. Jeg ved ikke, om det er 8x, men bruger det pis. Jeg skal bruge et red dot, hvis du har et ekstra. Det har jeg. På min pistol. Jeg vil altid ekstra red dot på min pistol, så. Ja, han havde en ekstra her, og det er fint. Okay. Jeg ved ikke, om jeg skal beholde det fucking 4x. Orker det virkelig? Fuck, hvor er det bare skidt der. Ah, men altså, jeg havde ikke set dem før, sådan at han begyndte at skyde. Nej, men jeg så dem mega godt opfra. Nej, jeg løber altså nu. Det gør du bare. Men jeg så dem bare sådan, jeg så dem mega godt opfra. Der er, jeg kan se, jeg er droppet bag huset. Over. Altså røg, eller? Nej, flyve ned. Svæve ned. Bagfra. Nej, hvad? Det er opad. Det er opad. Op ad bakken. Mod 30, mod 30. 15, 30. Bagfra hvad? Også. Okay, det er ikke kun ham. Men han sidder bag træet mod 15, 30. User joined your channel. Who this? Mig. Hej. Hej. Vidste du, Johnny, at vi er i gang med vores første fuck game?
Og man kan ikke se en fucking skid. Altså, det var faktisk en pointe der. Fuck dig nu. Fuck udkommet. Ja, og man kan ikke se en fucking skid. Man kan ikke se en fucking skid. M14 ikke også, den er fucking PUBG. Rasmus, er spillet blevet bedre, eller bare dårligt? Nej, spillet er blevet bedre, men det er stadig ret skidt. Ja, det er jo bedre hver gang, stort set. Det er jo fordi, det bliver... Altså, måske hvis der er flere... Nej, det, jeg vil sige, ved den sidste patch, der var det altså virkelig bare... Skidt. Okay, jeg får bare snaps fra en anden pil lige nu. Hun ringer lige mig. Åh, oh, der er tæt på, mand. Jamen, det var ham, der skød dig nemlig. det var ham, der skød dig, og det var derfor, jeg er så fucking bange. Ja, han er lige der til venstre. Ja, så han godt. Du bare lader sig ned for at heale. Ingen idé. Du skal nok gøre, hvad du har lyst til. Er du en suppressor på den der? Nej. Hvad er det så? Ingenting? Nå, ingenting. Det er sådan, som om du er sikker på ham lige nu. Går han længere? Ja, du kan se hans hoved. Nej, Rasmus. Fucking fræk det der. Hvorfor de har så meget fedt? Man kan virkelig se sit det fedt der er på en skærm, når man har et hvid baggrund. Du er så lækker, Nick. Du sidder bare og kommer ud over din skærm. Nu kæft. Bare sig det. Har du spillet med Valdemar i dag, Mikkel? Nej, for jeg gider ikke installere det. Hvad? Jeg gider ikke hente opdateringen, den er for stor. Og jeg kan ikke spille, mens han henter. Og det tager mig 6 timer at hente det. Eller er den bare hentet automatisk? Den bliver hentet, når du starter Steam. Nå, så er den allerede hentet. 80 skyld, mand. Det er jo kun 5 GB for dig. Det er jo hvad? 5 minutter, 10 minutter? 5 minutter, 10 minutter, du mener 4 sekunder. 5 GB? Hvor mange 4 sekunder? Så du har 1,25 GB i sekundet? GB2 megabit, det er præcis. Jeg vil også gerne have 1,25 GB i sekundet. 5.000 megabyte. Ja. Kunne du ikke regne det i hovedet? 5 gange 1000. Så det vil sige, det er sådan... 1,25 GB i sekundet, / 1250 megabyte i sekundet. Damn. Det er rimelig godt internet. Vil du ikke dele? Det var ikke så godt, da jeg var der. Det var sådan noget, der bare crashede hele tiden, når jeg kunne finde det. De er ret tæt på dig. Holy fuck, Ove. Fuck, det er mærkeligt at spille med. Det føles som om, der er folk, der render rundt om Rasmus lige nu. Hvor du ligger henne? Er det virkelig det område? Åh, oh. For helvede. Jeg sidder bare og holder øje med ham. Ej, hvor du ikke tør. Insta-død. Painkillers, mens du mangler sådan 1%. What it? Fuck, man piker meget til højre, eller venstre, hedder det. Hvor faktisk du ser bedre uden sigt. Men du selvfølgelig sådan tror, du ser en. Jeg har bare ikke noget at se dig, ikke? Det er bare hvidt, mand. Altså, hør en masse skud. Du ser ikke andet end hvidhed. Det er altså the white powder. Åh! Oh. Han var dårlig. Ej, du var god der, Rasmus. Det var din sidestep, så det der gjorde det. Fik du endelig din suppressor? Ja. Den havde du virkelig haft brug for der. Hvis du havde haft den, så kunne du have dræbt så mange flere. Eller du dræbte faktisk det samme antal, men... Han havde 6 granater, ham her. Det er stupid. Man kan aldrig have nok granater. Og det der underhånds- og overhåndskast, det er virkelig også blevet ændret til sådan... Hvorfor må jeg ikke bære flere granater? Du har en stun-granat i hånden lige nu, bare. Det er bare, når I er færdige, når jeg er med. Ja, der er 8 tilbage. Fint nok, færdig med. Jeg er død. Åh, oh, der er en mini 14 derovre. Åh, oh, der er fest nu. Fast på zonen.
Eller undskyld. Johnny, ved du hvad? Okay, er du klar? Johnny, vidste du, at du kan faktisk, du kan crack open a cold one med The Boys? Endgame? Ja. Den... Nej, den siger... Fuck yeah, man! Du ved den der lyd, man laver, når man åbner en dåse? Ja. Du skal lave den nu. Crack open a cold one med The Boys? Skal vi bare altid gøre det på samme tid? Kan du lide mine granater? Du ramte rigtig mange. Måske jeg ventede til, at det var den næste zone, men ellers ja. Jamen, det ligner at flyve stunkerne rundt i luften, men det var sådan nogle små flyve. And here we see a raider in his natural habitat. The wheat field. Nogle gange så ville man ønske det at være third person, hva'? Hvad fanden smoker de for? Det er dog ingenting, mand. Koncentrer bare. Det er så skidt, det her, det er. Det kan være fucking, den bare rører dig. Altså, jeg tror, det er første gang, jeg nogensinde har set nogen tage en Tommy Gun i løbet af det første minut, og så stadig have den til de sidste fucking fem players. Og bare sådan have brugt den. Det vil man... Åh, that zone, though. Det er da den sidste zone, der kommer ind næste gang. Hvis man kan køre det. Jeg har ikke set noget. Det er bare en... Det var 3 km på 42 sekunder. What? Og den der med 14 også, det er bare en lasergun. Der er i hvert fald 4 mennesker over til højre. 3, undskyld, der kommer også en løbende for indsiden. Ja. Jeg flyver ikke også. Gå tilbage. En til. No idea, but let's go! Let's go! Jeg tror, Rasmus Hager, Johnny, han dræbte de to personer.